Jeg hedder Mette Brodersen, og jeg har et firma, der hedder Kunst og Permakultur. Og i det firma, der hjælper vi folk med at dekorere og lave kunstneriske opgaver. Så vi kan hjælpe dig med en fest eller en event. Og vi har før lavet dekorationer til en kæmpestor fest med 450 mennesker. Eller pyntet og dekoreret og indrettet et samtaletelt på Madens Folkemøde. De blomster, vi sidder iblandt her, det er vores blomstermark. Her dyrker vi efter bæredygtige principper, og vi dyrker sådan, så jorden den bliver levende igen. Og så vi får kulstoffer ned i jorden. Og vi planter nogle planter, som insekterne er helt vilde med. Og som faktisk mange af dem også er spiselige, og de er rigtig gode i buketter. De dufter rigtig dejligt, og hvis du skal have hjælp til at få en fest til at blive rigtig smuk, farvestrålende, lige i din smag, så kan vi hjælpe dig med det.